Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en nem op i trøjer vist. Og vi går lige over, de her virkelig nemme. Her der er mange, der tror, man skal hoppe. Ja, det er det, der er nemmest. Her der kan du bare hoppe op. Nå, det kunne man se. Og den blokker bare. Okay. Den hoppede bare sig selv. Og jeg var lige ved at falde. Jeg skal ikke falde på den her. Ja, okay, det er rigtig sådan ret nemt. Den her. Jeg kan godt lide. Så går jeg over den her. Det ligner sådan en zigzag, men det er det altså ikke. Man kan bare gå lige ud. Nope. 20 år på den her. Det er ikke verdens bedste tid. Det er sådan en trappe, der falder. Men om vi skal prøve at spille sådan noget, du må ikke blive sur med at hoppe sådan en trappe. Det kan være, at vi skal spille den. Jeg må ikke falde ned her. Okay, hvad ligner det her? Det ligner et eller andet hundegodblød eller et eller andet. Nu sådan ligner lige sådan en tynd slange, men det er det ikke. Man kan godt gå over den. Kan man også gå over den her? Ja. Og når jeg ikke hopper, det mener man skal prøve måske også spille sådan, hvor man ikke må hoppe. Ja. Nå. Men så vi slutter videoen her. Like part 2. Hej hej.